Velkommen til Alt er tilladt, programmet, hvor vi dykker ned i nogle af de dilemmaer, der optager folk ude i de lokale bygrupper på Facebook. Mit navn er Camilla Hertz, og jeg er jeres vært. Ved min side har jeg dig, Rasmus Eriksen. Du er stifter af organisationen Stop Spild Lokalt. Så har jeg også dig, Helle Adam Møller. Du er politiker. Og så har vi dig, Julie Elzebeth Johannesen Krog. Du er influencer. Velkommen til alle tre. Tak. Rasmus Eriksen, du startede madspildsorganisationen Stop Spild Lokalt i Korsør. Nu er du så flyttet til Høng. Ja. Hvad optager folk der? Jamen, der kigger jeg faktisk lidt igennem på vores Facebook-gruppe, og der sker faktisk ikke det helt store og spændende. Der var en masse opslag omkring foreninger, og man kunne tilmelde sig fodboldklubben, danseklubben, yoga og sådan noget. Og så var der lige en enkelt kat, der var forsvundet. Men ellers var der ikke det helt vildt. men dog en kat, dem ja. Kan man altid finde. Hvad med dig, Julie Elzebeth? Hvordan ser det ud i Sorø for tiden? Der er spækket med ja-tak-tilbud. Er du ved vores vej, der er mange ja-tak-tilbud? Hvad vil det sige, et ja-tak-tilbud? Jamen, jeg har ikke selv prøvet det, men jeg kan ligesom fornemme, at man i kommentarfeltet til et eller andet supermarked, så skal man lige skrive ja-tak, og så tror jeg, der kommer sådan en autogenereret mail til en med, at så har man sagt ja til det der tilbud med man kan købe en eller anden svinemørbræd, der er for billig. Det er det, der hitter ja. I Sorø lige ja. Nu. Ja. Hvad så med en Næstved, Helge Adam? Jeg aner det ikke, hvad der er i Næstved, men fordi jeg lige var en hel uge på Mallorca, men så fik jeg tjekket Carbæks Minde lige ved siden af Næstved. Ja, ja. Og der var et skægt opslag, som gav 34 reaktioner. Det var en pølsemand, som kan køre ud med sin vogn, hvis folk har en fest. Og der havde været sådan en kæmpe træf i weekenden med muskelbiler, dem der med 500-600 hestekræfter. Ja. Og de var blevet svigtet af deres madleverandør, og så ringede de til ham pølsemanden. Han kom kørende med sin lille 5,6 hestekræfter Honda og stod ved siden af muskelbilerne, og så brokkede han sig over, selvom jeg gassede min pølsevogn op, så var der ingen, der kunne høre den. Og en af kommentarerne er så, det var sgu lige meget med hestekræfterne, det drejede sig om pølserne, og det var delen med gode. Vi skal i dag tale lidt om en øjenbag, der forstyrrer haveidyllen. Så skal vi forbi en bilmekaniker, der ønsker betaling i naturalier. Og så skal vi runde nogle ret så irriterende huller. Vi skal have fat i et opslag fra Kalundborg, hvor en borger synes, at Novo Nordisk er kommet lidt for tæt på. Og Rasmus, kan jeg ikke få dig til lige at læse det her opslag højt? Jo. Byen snakker så meget om Novo, og hvilken påvirkning det har på os som borgere. Jeg fik intet valg om at få nye naboer, da det aldrig var i høring. Jeg tænker, det kunne være interessant at høre værdiforskellen på denne før så smukke have til nu, hvor Novo næsten er flyttet ind i haven. Jeg spurgte Novo, om de betalte differencen mellem det, jeg kunne få før og nu. Svaret var nej. Det gør de jo ikke. Men hvem gør så? Ja, og så er der også vedlagt to billeder. Kan jeg ikke få dig til lige at beskrive, hvordan det så ud før, at Novo udvidede med deres bygninger, og hvordan det så ser ud nu? Jo, på det første billede, der har vi en smuk, idyllisk have, hvor man virkelig kan sidde og hygge sig. Og på den anden, der synes jeg, hyggen er forsvundet lidt af billedet. Og hvad vil det sige, at man virkelig kan sidde og hygge sig? Hvordan ser det ud i baggrunden? Det er det næsten der, det mest markant. Jamen, der er jo træer, der er buske, der er en masse smukke ting og noget natur. Den er lidt forsvundet og blevet erstattet af en grå og en rød bygning. Ja, tak skal du have. Julie Elzebeth, hvad vil du gøre, hvis naboen pludselig udvidede med fabriksbygninger i din baghave? altså, det vil jeg helt klart foretrække, at de ikke gjorde, men jeg har da lige luret lidt på vores lokalplan, inden jeg købte huset også, og så det kan de jo ikke, der hvor jeg bor. Det er jo gerne tilgængeligt, om det sådan noget der kan lade sig gøre eller ej. Ja, så synes du, at hun har en sag her, Helge Adam? Hun har ikke en sag, men det er jo fair nok at være ærgerlig. Det tror jeg, enhver vil, hvis man har haft en særlig smuk udsigt, og der kommer et eller andet nyt industrianlæg i nærheden, så bliver man selvfølgelig ærgerlig. På den anden side vil jeg også glæde mig over, hvis jeg bor i Kalundborg, er en af verdens allerstørste virksomheder og kommer til byen og skaber et hav af arbejdspladser og dynamik osv. Men jeg kan godt forstå den enkelte, men det er jo det, man tit kommer ud i. Det er ligesom at bygge vindmøller. Det er godt for klimaet. Det kan være skidt lige for den, der bor op og ned af den. Ja, vi har faktisk talt med hende, og til TV2 Øst, så siger hun blandt andet, jeg elsker mit hjem, og jeg har brugt mange penge på at bygge mit hjem op. Det var faktisk det sted, jeg skulle blive gammel, ikke et sted, jeg skulle løbe fra. Så I kan godt forstå den her ærgerlighed over den her situation, man står i. Men hvad kan hun så gøre, tænker du? Vende sig til det, eller flytte. Og du siger flytte? Ja, det kan jo være en mulighed. Altså, nu aner jeg ikke, hvor gammel hun er, men hvis det er en ung dame på under 70 år, så
siger jeg med min alder. Så er der masser af gode år tilbage. Ja, synes du også det, Rasmus? Det er i hvert fald svært at flytte Novo. De ligger fast der, og der vil de jo ligge i mange år. Så det vil jo klart være nemmere for hende enten at flytte eller vende sig til, at de er der. Kunne også, hun kunne plante et træ, der vokser op inden for et par år, så der kommer et nyt træ i haven. Ja, så der er nogle muligheder for ligesom at komme til, at det kunne se lidt bedre ud, hvis man gør noget selv. Hvad med, altså sådan, er den eneste mulighed, hvis man skal flytte at sælge, eller kunne man udleje det til en, der arbejder på Novo, for eksempel, Julie Elisabeth? Det kunne man da sikkert sagtens. Det kan snit lade sig gøre. Men altså, jeg synes da stadig, det ser dejligt ud. Det er også lidt snyd og bedrag, at hele det hyggelige gårdmiljø, det er også skåret væk på billede nummer to, og det er dejligt at være på billede nummer et. Og sådan, altså, jeg er sikker på, at der stadig ser pragtfuldt ud der. Så er et lille træ foran, så kører det. Vil du bo her? Nej, men det er jo mere, fordi det er ikke så meget med Novo at køre det mere. Det har jeg ikke lige lyst til. Nej, så men det har ikke noget at gøre med bygningerne i baggrunden? Nej, jeg vil nok ikke købe det, hvis jeg vil ikke købe det under nogen omstændigheder. Hvorfor ikke? Jamen, jeg kommer jo ikke derfra. Nej, så det handler om belægget. Ja, ja. Men hvis nu det var i Sorø, og der var der var det her hus, som lå et dejligt sted, men der var fabriksbygninger i baggrunden. Nej. Vil det så kunne afskrække dig for at købe det? Ja, det vil jeg ikke købe. Nej. Vi har også valgt vores grund ud fra, at der netop er en lokalplan, der siger, at der er rekreativt område lige ud for vores, så det slipper vi for. Ja. Nu kommer der også an på, hvad det er for en fabriksbygning. Det her, det er jo ikke en fabrik, det er en industrivirksomhed, der ikke larmer. Mm. Det var noget andet, hvis det var et sted, der larmede hele tiden. Det gør mig bekendt Novo Nordisk, ikke, når de laver piller og insulin og alt muligt andet godt. Men jeg kan godt forstå, det er ærgerligt, men sådan er det jo altid den enkelte mod, hvad der er godt for de mange tusinde i Kalundborg, og det er super godt for de mange tusinde i Kalundborg, og så er der enkelte, der får lidt ulemper, og sådan er livet indimellem. Ja. Tænker du, at det er faldet i værdi efter, at de her bygninger, de rager op i baggrunden? Ja, det kunne jeg næsten kun forestille mig, det er. Der er jo noget udsigt, der forsvinder lidt på en eller anden måde. Men jeg tror også, vi skal kigge på, at det er jo godt for hele Kalundborg, men det er også godt for hele Danmark, at Novo udvider. Vi kan ikke undvære dem. Nej. Tror I, det har en betydning i forhold til, at de kan få lov til at bygge, og der ikke er en lokalplan og sådan noget, at det er Novo, at de har en lidt større stemme i at få lov til at gøre ting i forhold til, hvis det var en lille selvstændig virksomhedsejer? Der er stensikkert en lokalplan. Det skal der være, siger det tidligere byrådsmedlem. Mm. Ja. Der er lokalplaner overalt. I forhold til, hvad de må og hvad de ikke må. Så der er ingen tvivl om, de holder det, de skal. Novo. Ja. Kunne man forestille sig, at der er nogen, der synes, at det er steget i værdi, eller fordi der er købestærke kræfter i området nu, efter at Novo er der? Ja, jeg tænker da, at Kalundborg kunne jeg da kun forestille mig, er mere værd efter, at Novo er kommet, at der er flere, der vil flytte dertil. Det vil da være min umiddelbare vurdering. Der er da kort til arbejde. Hun kan også bare lave et hul i hækken, og så direkte adgang. Så er der mange penge værd. Og motorvejen åbner om 2 år til Kalundborg direkte. Ja. Ja. Hele byen må være stedet i værdi. Ja. Hvad tror du, stedet eller faldet? Den er svær. Jeg tror, den er faldet. Den er faldet. Er det rigtigt? Det tænker du ikke? Nej. Nej, du tænker godt, der kan være noget. Jeg tænker, så der er der en grund til at bo i Kalundborg, og der er mange arbejdspladser. Sådan. Så vil folk, så kommer de bare langvejs fra, hver gang de skal på arbejde. Ja. Så hvad tænker I, at vil være godt for hende at gøre? Er det bare, når hun ikke kan leve med det, at få solgt huset og finde et andet sted? Hvad siger du, Helge? Ej, jeg vil sige, giv det nu en chance, et halvt eller et helt år, plant et ekstra træ, som jeg tror, det var Rasmus, der foreslog, eller to. Og så tror jeg, fordi det er jo der, de har deres. Hvis de har boet der altid, så har de jo deres venner, og hvis de har børn, så har børnene deres venner osv. Det er svært at flytte, hvis man ikke er tvunget til det. Men så lad det være en opfordring til hende om at starte med at prøve at plante nogle skønne træer, der kan dække lidt for det. Og så må vi håbe, at det hjælper lidt på udsigten fra haven. Jeg sidder her med et opslag fra gruppen Lolland Falster Alt til Salg, som jeg gerne lige vil læse et uddrag af. Det er lidt langt, så det gælder om at holde tungen lige i munden. Det er en ung kvinde, der står bag opslaget, og hun skriver: "Hej alle. Har brug for hjælp til, hvad jeg gør her. Jeg skrev et opslag for et par dage siden med, at min bil larmede fra motoren, og om nogen kunne anbefale en, der kunne kigge på den. Jeg skrev, at jeg kun har 500 kroner, jeg kan betale nu, og hvis det bliver dyrere end det, kan jeg betale resten den første." Er I med så langt? Mm-hmm. Der er så en, der skriver, at han kan hjælpe. Jeg kører hjem til ham, han kigger på bilen, og det viser sig, at det er V-remmen, der er knækket. Vi aftaler, at jeg skal komme med en ny V-rem, så han kan lave bilen.
Han vender så tilbage og siger, at generatoren er død, og jeg siger, at det ikke er godt, og at jeg vil komme og hente bilen om aftenen. Han spørger, hvad med betalingen? Og jeg spørger, hvad han vil have for at have kigget på bilen. Han skriver så, at jeg kan betale ved at ligge med ham. Jeg spørger, hvad han mener, selvom jeg godt ved det, og han skriver, at han er single med mere. Jeg skriver blot tilbage, at jeg henter bilen i aften, hvortil han så svarer, at han allerede har puttet en ny generator i bilen, og at jeg bare skulle give ham 1000 kroner. Jeg siger til ham, at jeg ikke har bedt om dette, og at han ikke kan udskifte noget uden at spørge først. Nu står jeg så i den situation, at han ikke vil udlevere min bil. Jeg er i chok. Fordi jeg ikke vil betale med sex, laver han det her ballade. Hvad gør jeg? Ja, Helge Adam, det er jo umiddelbart en ret absurd situation, det her, må man sige. Hvad synes du, hun skal gøre? Hun skal ringe til sin storebror, hvis hun har sådan en, og så tager med ham derud. Og hvis storebroren ikke er der, så kan hun ringe til mig, så skal jeg nok som gammel jægersoldat tage med ud. Så får vi udleveret den bil, og det koster ikke noget, for hun har jo fuldstændig ret. Når hun ikke har bedt om det, så kan han ikke montere noget, og når han har gjort det alligevel, så har han ikke krav på nogen form for betaling. Så hun må bruge lidt mandlig muskelkraft, helst fra en bror. Så er det det, Julia Sebastian? Skal hun bare sådan et tæskehold efter ham? Det er jo altid en fremragende løsning, Helge. Men jeg tror, jeg vil ringe til politiet i stedet for. Det er også en form for tæskehold på en eller anden måde. Jeg tror lige, jeg vil ringe til politiet og sige, der er simpelthen en mand, der holder min bil som gissel, og jeg må kun få den igen, hvis jeg har sex med ham. Det tror jeg ikke, jeg har lyst til. Og der tror jeg faktisk, selvom at de har voldsomt travlt, så tror jeg, at der er nogen, der lige tager sig tid til at sige, det kan udvikle sig dumt, det her. Den tror jeg lige, vi tager. Ja. Så Helge siger tæskehold, Julie Elzebeth siger politiet. Hvad siger du, Rasmus? Jeg er klart mere på Julie Elzebeths side. Du skal ikke med, Helge. Min første tanke, det var faktisk, at ringe til storebror for ham ud. Men så, der er sådan lige noget tænkt igennem, der tænker jeg, politiet er måske faktisk en bedre løsning. Der er jo også den mulighed, at hun selv har skrevet på Facebook og efterlyst arbejde for 500 kroner, at det lugter lidt af sort arbejde, så hun måske ikke har lyst til at melde til politiet. Er det noget, I tror, hun kan have? Jeg har simpelthen en naiv barnetro på, at hvis man ringer til politiet med noget, som jeg synes er sådan ok alvorligt, at de så lige lader den glide, at man har lavet noget ballade med noget sort arbejde. Der tror jeg, at de vurderer, at det nok er vigtigere, det der. Så hun skal ikke være bleg for at gå til politiet? Nej, altså, jeg har jo ikke lyst til at lægge hovedet på blokken for det, men jeg tænker, at der sidder nogle helt almindelige mennesker i uniform derinde og gerne vil hjælpe hende. Hvad tror du, hun får ud af at tage sagen i egen hånd, Helge? Jamen, det var bare min første indskydelse. Det var ikke meningen, at jeg ham storebrøderen skulle gennembanke, men hvis hun kommer med en anden mand, og han er lige så stor eller større, så kunne det godt ske, at ham gutten bare udleverer den med det samme. Og hvis det ikke virker, så kan hun jo ringe til politiet bagefter. Og der er ingen tvivl om, politiet gør ikke noget med de 500 kroner. Hun har jo ikke sagt noget som helst om, det skulle være sort. Han kan godt få de 500 kroner, så beder hun en kvittering, som hun sender til skattevæsenet. Han har fået 500 kroner for mig, eller han selv sender det. Så det kan hun sagtens forsvare? Det kan hun sagtens forsvare, ja. Hun har ikke skrevet, hvis hun havde skrevet 500 kroner selvfølgelig sort, så var det noget andet. Så var det et problem. Men det tror jeg heller ikke, at politiet de ville have vurderet, at det her var mere alvorligt, det han... Han lavede ham gutten. Har du selv prøvet at løse konflikter på den her måde med at lige finde nogle store gutter, der vi har altid været store nok selv. Men har du nogle eksempler på hovedet? Nej, jeg ikke behøver at tæve nogen, men indimellem, hvis du bare sådan lige skruer bissen på og siger, at nu skal du altså... Jo. Det virker. Ja. Altså, mænd er ligesom hunde indimellem. Altså, hvis der er en hund, mange er jo bange for hunde. Og hvis hunden kan se, at du er bange for den, så er det hunden indimellem bliver aggressiv. Hvis hunden kan mærke, at du ikke er bange for den, så er det hunden, der respekterer mennesket. Og sådan er det også med mange, i hvert fald mænd. De er store, hvis de er sikre på, at de kan banke eller klare ham, der siger et eller andet. Men hvis de er bange for selv og få ørerne i maskinen, så krøver de baglæns. Ja. Nu lægger han jo lidt op til, at hun også bare kan betale med sex. Det kunne man godt forestille sig ikke var sket med omvendt fortegn, at det var en kvinde, der havde skrevet det her til en mand. Hvad tænker du om det, Rasmus Eriksen? Det tænker du helt ret i. det tror jeg ikke sker særlig ofte, og uanset hvad, så er det jo også altså, det er forkert på alle måder. Det er, jeg blev lidt rystet, da du sad og læste op. Ja, hvad tænkte du umiddelbart? Min første tanke var nok, at det var,
det var ulækkert, at det var, det var langt over grænsen, og at, ja, lidt rystet over, at det er noget, der finder sted. Det bør de jo ikke gøre. Nej. Nu er du den eneste kvinde, Julie Elisabeth, her i panelet. Har du selv været i situationer, hvor at du føler, at der er nogen, der har kommet lidt for tæt på, eller kommet med nogle udtalelser, der har været krænkende? Nå, det tror jeg ikke, man kan være kvinde og ikke har oplevet, men der er trods alt ikke nogen, der sådan har prøvet at afpresse mig til at have sex. Jeg bliver også sådan, altså, ægte forarvet over, at han jo tydeligvis godt ved, at hun ikke har særlig mange penge. Mm. Hun har garanteret et arbejde, hvor hun har behov for sin bil, så han, du ved, går decideret efter en person i en sårbar situation. Dårligt. Gennemgribende dårligt. Ja. Så det er politiet, der er løsningen her, synes I. Der er ikke andre veje. Det kan være, at gutten hører, hvad vi siger, og så selv kører frem og afleverer bilen i aften. Ja. Ellers så tager mig Helge derud. Ja. Har hun selv på en eller anden måde sat sig i en dårlig situation ved at bede nogen om at lave hendes bil for 500 kroner? Altså, sådan, kunne man forestille sig, at det var et lidt for lavt beløb i forhold til seriøse henvendelser? Nej, hvis det i indledning kun var det der, hun kalder en V-rem, det må være ventilatorremmen. Og det er jo ikke svært, hvis man har forstand på det at udskifte sådan en, så der vil jeg sige 200 kroner, det havde været rimeligt, hvis hun selv kommer ved ventilatorremmen. Så det synes jeg er fair nok. Det er jo også det, de her sider går ud på, at man kan hjælpe hinanden. Den ene er god til noget håndværk, og den anden er god til noget andet, og det er jo fint nok. Ja. Jeg tænker også, hun har været fuldstændig klar i spyttet om, at hun havde 500 kroner. Mm. Hvis du har lyst til at lave den for det, så kan du få lov til det, og ellers så kan du så få lov at lade være. Altså, jeg føler ikke, hun har gjort noget som helst galt der. Nej, hun har retten på sin side. Ja. Hun har meldt klart ud, hvordan det skulle være. Du sidder og nikker, Rasmus. Jamen, jeg er meget enig. Hun har gjort det klart og tydeligt fra start af, hvad vilkårene er for at få, altså man kan hjælpe hende. Så jeg synes, hun har alt på sin side her. Ja. Jamen altså, det lyder som om, at vi har et enigt panel. Hun skal ringe til politiet hurtigst muligt, så hun kan få sin bil tilbage. Ja, eller også skal hun købe en elbil. Den har ikke ventilatorrem. Det kunne være en mulighed. Kan man få den for 500, tror du? Hvis man handler. Det kunne være, hun skulle starte med politiet. Ja. Det er godt. Vi hopper et smut tilbage til Kalundborg. For ligesom så mange andre steder, så er det nemlig i Kalundborg også store problemer med huller i vejene. Og Julie Elisabeth, vil du ikke læse det her højt for os? Jo. Halløj i stuerne. Jeg efterlyser nogen, der har samme problem som mig, angående huller i vejene hen over vinteren. Jeg ramte et hul i vejen på Sorøvej i Rørby, så stort, at jeg ødelagde to fælge og dele af styretøjet. Jeg anmeldte det selvfølgelig til Giv et Præg, og jeg fik sidste uge afslag fra kommunens forsikringsselskab, fordi det kun er mig, der har meldt, at der var huller i vejen lige der, og ingen andre overhovedet. Kan det virkelig passe, at de huller, der var der, er gået alle andres biler forbi? Ja, og i kommentarsporet kan man se, at der er flere, der har haft problemer med hullerne på lige netop den her strækning. Der er en, der skriver, jeg ved, der er mange, der har snakket om alle hullerne på den vej. Vi har bare været heldige, der ikke kom nogen modkørende, så vi har kunnet holde os mere på midten af vejen, så vi har ramt udenom de store huller, som har været ved vejkanten. Og en anden skriver, mit dæk sprang, så der var en kæmpe revne indvendigt på dækket. Helge Adam, synes du, det er rimeligt, at kommunen ikke dækker skaderne med begrundelsen om, at det kun er ham, der har kørt ned i et hul her? Nej, det var jo ikke kommunen, det var forsikringsselskabet. Ja, men, for kommunens forsikringsselskab. Men kommunen har jo normalt en pligt til at dække, hvis det er deres skyld, og det er alvorligt. Jeg kan ikke forstå, eller bilisten skulle nok have taget et par billeder af det hul og sine fælge, fordi så kunne han dokumentere, eller hun kunne dokumentere over for forsikringsselskabet, der var sket, fordi de har et ansvar. Til gengæld ser jeg det også lidt fra kommunens side indimellem, med at det er svært her lige i foråret, når vi har haft sådan en vinter, som vi har haft, hvor der først var streng frost, og så alt det der regn, så kommer der altså tre gange så mange huller som normalt, og det er svært at reparere de der huller så længe, eksempelvis vejene, og alt andet er så vådt. Så man skal også selv tænke sig lidt om at køre lidt langsommere end normalt, eller kigge lidt mere. Ja, nu kommer du selv ind på det, at det har været en ret hård vinter for vejene. Det. Er vi simpelthen for utålmodige som borgere i forhold til at få det her fikset? Lige med altså, nu skal man være politisk korrekt. Altså indimellem synes jeg, vi er tilbøjelige til indimellem altid, når man laver en eller anden fejl, eller der sker noget. Hvem har så skylden? Er det kommunen, eller regionen, eller staten, eller sådan noget? Indimellem har man sgu også selv noget ansvar eller skyld. Så man må være her, hvor der er mange huller, køre lidt mere forsigtigt og kigge lidt mere. Men i hvert fald, når der sker noget, tag et billede af det på mobiltelefonen, så I kan dokumentere, hvad der er sket. Ja, Rasmus, synes du, argumentet holder om, at fordi det kun er ham, der har ramt det her hul, så har han ikke en sag?
Nej, overhovedet ikke. Der skal jo selvfølgelig ikke være de her store huller, der kan skade biler, men de opstår. Hele Danmark er jo nærmest et stort hul i vejen lige for tiden. Og det er jo netop på grund af den her hårde frost. Men man skal også køre efter forholdene. Og så skal man køre lidt mere opmærksomt, når der er de her huller i vejene. Så måske kan man også kigge lidt ind af, og så ser man måske har kørt lidt for stærkt, og man måske selv er skyld i det. Men ellers så få taget nogle billeder af både dæk og vejen, så man kan dokumentere, hvordan det ser ud. Men hvis han selv er skyld i det, så har han ikke noget at komme efter, synes du? Altså hvis han selv har kørt lidt for stærkt, så skal kommunen ikke gøre noget ved det hul i vejen? Hullet skal selvfølgelig repareres, når det kan. Ja. Ingen tvivl om det. Men om det er kommunen, der skal betale for et nyt dæk, eller hvad det er, der er gået i stykker, det kan jeg ikke vurdere. Det kan man godt diskutere. Ja. Ja, Julie Elzebeth, der er jo flere i kommentarerne, der skriver, at de har også kørt i de her huller, eller også i hvert fald prøvet at afvige, at der er mange, der er også andre, der har skrevet, at de har fået direkte skader på den her vej. Men han er tilsyneladende den eneste, der har indberettet det til kommunen via det her gitpræg. Hvorfor tror du ikke, at de andre har indberettet, når de har kørt der? Jamen det tror jeg faktisk altid, jeg undres over, at altså, det er jo sådan en lille borgerservice, man kan give til borgerservice, når man ligesom går ind og melder de ting, der er i vejen, så de er fri for at selv skulle køre rundt og lede efter dem. Så jeg har ofte været inde og sige, nu bliver jeg nødt til at klippe træerne her ved det her kryds eller et eller andet, for ellers så går det galt. Så du er faktisk en af dem, som giver et prøv? Ja, jeg gør det. Ja. Hvorfor tror du, Helge, at der er mange, der ikke gør det? Det kommer jo an på, hvor stor skaden er. Hvis den er forholdsvis lille, og så siger man, at jeg skifter selv dækket, eller okay, jeg køber selv en bruk eller en felt på den lokale marked der på Facebook. Er nogen, der har en felt, der passer til min golf der, og så får man måske dem for 200 kroner, og så tænker man, det er ikke besværet med at skrive til kommunen og forsikringsselskab og alt sådan noget. Så det er simpelthen, fordi det er for besværligt? Det kunne jeg godt forestille mig. Sådan har vi det vel alle sammen. Det er lidt afhængigt af, hvor stort det beløb er, man mener, man eventuelt har til gode. Hvis det er forholdsvis lille, så tænker man, at ja, okay. Så du er selv inde på, at der skal være en eller anden gevinst eller gulerod for incitament til rent faktisk at melde det, for ellers så gør folk ikke. Ja, det vil jeg mene for de fleste, i hvert fald for mig og for mange andre, tror jeg. Men for øvrigt er jo der den mulighed, hvis forsikringsselskaber har givet afslag, det har de jo, så kan man klage til forsikringsankenævnet, og det bliver jo tit, eller ikke tit, men ofte lavet om. Så der er en klagemulighed, som der altid er, uanset hvad. Du har ikke brug for en gulerod eller et incitament, Julie Elzebeth. Du gør det. Jamen, jeg synes jo også, det er et incitament, at der ikke sker en ulykke, eller man ikke kommer til. Altså, det ville også være sjovt, måske, hvis det var første gang, han havde kørt der, og så smadrede han bare to fælge. Altså, det kan også være, hvis man nu gik ind og meldte det på forhånd, at så var der mange, der slap for og fodlagt deres biler, eller kom til skade, eller lignende. Altså, jeg synes, det er en meget god idé at gå ind og melde de der ting, som en lille service. Ja, så for dig er det der med at kunne forebygge en potentiel skade nok til, at du rent faktisk tager dig tiden. Ja, altså, hvis det lige passer ind, det er ikke, fordi jeg bruger hele min dag på det, men vi har ude ved mine forældre, for eksempel, der har de sådan et kryds, hvor at biler, altså, hvor der har været dødsulykker flere gange, så når der er grene, der går ud over vejen der, så går jeg lige ind og skriver, halløj. Prøv lige at få klippet det her, inden det går galt. Gør du også det, Rasmus? Nej. Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor ikke? Et eller andet sted tror jeg også, det både for mig, men også mange andre, handler om uvidenhed omkring, der er den her mulighed med at give et præg. Det er ikke noget, jeg sådan har tænkt over, når jeg ser et hul i vejen eller lange grene, at jeg lige kan fortælle kommunen. Og det tror jeg, der er mange, der ikke ved. Jeg tror måske også, at grunden til, at der ikke er så mange, der har givet det at give et præg, det er måske, at mange bare er gået direkte til sin egen forsikring og ikke gået den anden vej igennem. Og derfor er der ikke så mange, der er registreret der. Altså, jeg tror også godt, jeg kan se det lidt fra kommunens side, at hvis folk først melder det, når deres biler er gået i stykker eller et eller andet, så bliver man sådan lidt, okay, kunne I lige have sagt til noget før, fordi så kunne vi have repareret det, inden at vi så skulle lægge og døje med alle jeres forsikringssager på grund af jeres fælge. Altså, gå nu ind og meld det noget før. Vi skal have nogle flere, der går på skattejagt efter fejl. Flere, Julie Elzebeth. Men har kommunen ikke også et ansvar i selv at køre ud og finde de her huller? Det gør de også, skulle jeg hilse at sige, i hvert fald i Næstved Kommune, hvor jeg sidder i byrådet et hav år. De har jo et hav af vejmænd, og de har alle deres sosuer, der kører ud, og de indberetter helt automatisk hver gang, de ser noget, hvad enten det er et fældet, eller et væltet træ, eller et særligt stort hul i vejen. Og det kan jo også være noget, der er opstået ret pludselig. Tophistorien i TV-avisen i går, det var jo det der 6 meter dybe hul på Trehøje Golfklub over i Jylland. Det bragte de 3 minutter om, hvor der pludselig var styr
kørte, blev et hul på lige så stort som det bord, vi sidder ved, 4 kvadratmeter, og det var 6 meter dybt. Jorden faldt sammen i løbet af 30 sekunder, og så var der et 6 meter hul direkte ud. Og det var jo vandet, der har gjort det, og sådan der kan det jo også ske ind imellem. Det er noget, der er lige at komme inden for den sidste time, og så ved kommunen det, ikke? Nej, endelig et hul på golfbanen, man kan ramme, ikke også? Ja, ja. Det er rigtig mange hul. Ja. Tror I, at der er forskel på, hvor hurtigt hullerne bliver repareret inde i byen, kontra lidt længere ud på landet? Nu er det her en vej, der ligger lidt længere ude. De bliver måske opdaget senere. Hvad tænker du om det, Rasmus? Lige nu tror jeg bare, det handler rigtig, rigtig meget om den værre situation, vi står i. Det er svært at gå ud og lave hullerne, når vejret er, som det er. Men der er jo selvfølgelig, flere, der kører inde i selve byen. Til gengæld er det en højere hastighed på landevejen. Så jeg vil nok prioritere at få lavet dem derude på landevejen først. Ja. Kunne den her snak inspirere dig til nu at downloade den, der giver et præg-app, og så selv blive lige så retskaffende en borger som Julie Elsebeth derovre? Jamen, jeg kunne da sagtens finde på at downloade den nu. Mit store problem er jo, at jeg ofte kører bil, og ikke så ofte er gående, hvor der sker de her ting. Og så kan jeg desværre ikke bruge telefonen, mens jeg kører bil. Ej, men så kan man gøre det bagefter jo. Så har jeg glemt det. Så meget har jeg tænkt det. Nå, så den hopper du ikke helt på. Nej. Men man kunne jo følge Julie Elsebeths gode eksempel, og lade det være en opfordring til andre, og måske at downloade den her app, hvis man aldrig. Jeg er blevet fremhævet så meget som et godt eksempel som lige nu. Nej, men vi kan jo i hvert fald lade det være en opfordring til alle jer derude om at downloade den her app, hvis I ser noget i bybilledet, der skaber problemer. Ja, jamen det var simpelthen alt, hvad vi nåede for i dag. Vi har ikke mere på programmet. Så tusind tak til jer alle tre. Rasmus Eriksen, Julie Elsebeth Johannesen Krog og Helge Adam Møller. Det har været en stor fornøjelse, synes jeg. I har været virkelig gode. Og også tak til alle jer, der lytter eller ser med derhjemme.